Bare lad dem sige noget. Hej. Hej. Hej Mia. Hej Kat. Hvad så? Hvad så? Så kommer lige med en... Hvad fanden er du med dig? Det er en harddisk. Hvad så skal du space, ja? Det kan vi godt. Det var så helt godt. Ja, det var fandme godt med. Det var hvor I kunne få Mika at sende afsted, og så I kunne komme ud. Ja, det var fandme... Ja. Vi tog vi hyggede os. Det var bare i orden. Vi fik rødvin og det hele også. Ej, jeg skal godt lade mig være der med Kaster. Ja, det ved jeg ikke, hvordan Kaj har det med, men... Nå. Så er det ikke noget. Ja, okay. Det kan vi godt finde ud af. Så så Mika, der har været fast navns på derhjemme. Det er jeg sikker på. Alt er ikke kun til tvivl om. Altid. Kom ind. Ja. Jo, tak. Hvad så der? Hvad så? Hvorfor kommer du med en harddisk? Hvad er ikke den Mika, han ringede til mig om? Hvad er det, du ringede til mig om? At Jo, jeg jo. skulle lede i skoletasker og ved Det jeg er større puslespil. Det er jeg glad for. Jamen, Hej Kasper! Hvad sagde han? Kun snak! Ja.